velkommen til Videofantast podcast. Hej. Ja. Og jeg lægger ud. Du lægger ud. Så har Dark Horse igen udgivet et bind af deres nærmest uendelige serie om barbaren Conan og hans eventyr med let påklædte damer og udslættede truede dyrearter. Og det er en tyk bind på 500 sider i sort-hvid fra Savage Sword Conan. Koster kun 165 kroner. Og det er splendid underholdning. Ja, det er faktisk ret underholdning. Det sjove ved Robert E. Howard er, at han er faktisk meget sjovere i tegneserien, han er i bogformen nemlig. Bogformen er han ulidelig at læse, men i tegneserien er det perfekt underholdet. Kronerne er i hvert fald godt. Så er der en gruppe, der forsvarer menneskeheden. I ser dem, der er Everybody Wants to Rule the World, Avengers i romanform. Skrevet af Dan Abnett. Han er faktisk en ganske udmærket forfatter. Han laver Warhammer og 40K og er hovedarkitekten bag Kosmisk Marvel de sidste meget mange år sammen med Hickman. Her er en roman, 200 sider. Jeg har ikke sendt læst, men folk, der læste hans gang som gadelse roman, sagde, at den faktisk var ekstremt underholdende. Og jeg tror faktisk også, at den er meget sjov, og det er selvfølgelig film-Avengersene. Så det er ikke 616-universet, men 1312, så vidt jeg husker. Og til 200 kroner. Og til 200 kroner. Nej, det er vist ikke 1312. Jeg kan ikke huske navnet på Marvel. Films-universet. Ej, er der noget Marvel, du ikke kan huske? Ja, jeg kan ikke huske navnet på det. Jeg er totalt chokeret her. Ja. Nej, men den er også blevet udslettet. Nu er alt Marvel-universet blevet nå, udslettet. Nå, de tog din hukommelse med samtidig. Ja, simpelthen. det er der. Det er conversion, eller interception, eller incursion hedder det. Min hjerne er blevet ødelagt af incursion og Dr. Doom. Nå, tilbage til noget. Secret Warriors. Det er skrevet af Hickman. Og det var ham, der er arkitekten bag de sidste 3-4 års fantastiske Marvel. Og det koster 285, og det er hans S.H.I.E.L.D.-historie. Den hemmelige historie bag S.H.I.E.L.D. Og det er første bind i The Complete Collection, og de er virkelig underholdende. Men der er andre universer end Marvel. Sagde du 285? Ja, det gjorde jeg. Det gjorde jeg faktisk. Godt. Det der er det mærkelige, jeg gjorde. Nå, du lader mig selv, det gjorde jeg ikke. Ja, nej, men det er fordi, du sidder og sover. Det er det. Så er der Valiant-universet, som ikke rigtig mere så meget for, men det er faktisk et meget sjovt. Hvis du er træt af DC eller Marvel, så er Valiant-universet virkelig værd at kigge på. Og Superhelt-universet skal selvfølgelig have talende aber og en kæmpe robot, men de skal også have tidsrejsende. Og det er Valiant-universets svar på deres tidsrejsende. Time Walker. Ivar. Time Walker. Og den koster 85. Men, det er billigt. Ja, det er det, der hedder et gateway drug. Ja. Simpelthen, det er en indgangsbøn. Det er meget cool ting, de er begyndt på, ikke? Det er både Valiant og Image, jamen, der kører. Det er virkelig god idé. Første bind er billigt. Så man kan se, om det er godt. Det simpelthen. Synes jeg er en god ting. Så er der et andet tegneserieunivers. Med små søde dyr. Små heste. Det er dem, du også ved, ikke? Jeg må indrømme, at det er de superhelteuniverser, som jeg ikke er særlig meget inde i. Faktisk er jeg hovedet ikke inde i det overhovedet. Jeg står mere ude for at kigge på det med stor forbløffelse, men jeg aner faktisk intet om det. Men med 1,5 kroner, og det er Little Pony. Den, min Little Pony fra min barndom var også noget, som små piger havde, men det er vist ikke længere, tror jeg. Jeg tror, det er alle ældre. Og det er Friendship's Magic Bind 7, så det er en fortsættelse. Jeg ved, hvad der foregår de første 6. Jeg synes, jeg må sige, ikke særlig glad. Jeg synes, du bør læse det, Morten. Du bør følge op på det som rigtig ekspert i superhelteponier. Så bør du læse om ponierne. Rainbow, er det hende der? Der er en, der hedder Rainbow, ikke? Nej, en, der hedder Rainbow Dash. Rainbow Dash, det var jo dem der. Nå, det finder vi ud af. Nå, tilbage til virkeligheden. Nå, der føler mig så tryg. 616 Marvel-universet, det ved man, hvad er. Og er nu et bind i de her Epic Collection, som jeg råber op hver eneste gang. Og det er faktisk det sidste bind i det oprindelige run på Fantastic Four, før Onslaught kommer ud og ødelagde det hele. Og hvis Onslaught, så læs tåbelige image-tegnere, men det var gudslov kun et år. Koster 285. Og jeg glemte at sige, at den her kostede 150 kroner. Og de udgiver dem ikke i rækkefølge, vel? Det er nummer 25. Ja. Jeg tror kun, der er kommet 3 før eller sådan et eller andet. Ikke? Ja. Men så kan folk, de kan se, hvad årstal det er, og hvad det dækker, det står bag. Og for du, som ikke er udgivet kronologisk, er, at så er det ikke sådan den samme stil hele tiden. De hopper over frem og tilbage i Marvel-værelset, men det er, når du har dem alle sammen, når du har alle 25 bind af Fantastisk Four stående på din hylde, så vil de se meget flot ud. Det vil de. Ja. 25. Og det er 285. Diskret lille nummer. Ja. Simpelthen. Ja, det var, hvad der var på tegneseriefronten. Jamen, så har vi nogle bøger. Danny og Ethan Cullen har udgivet The Unincorporated Man,
som er en fremtidsroman, science fiction, til 90 kroner. Hvor i den her fyr, hovedpersonen, han er blevet frosset ned en eller anden gang i det 21. århundrede, og så rigtig, rigtig lang tid senere. Det er en korpsikon, som det hedder. Da han tøvede op igen. Og her viser det sig, at fremtiden har skiftet lidt, og alle folk, de bliver født som sådan en eller anden form for shades, eller hvad kalder man det på dansk, andele. Sådan så der er så mange andele af Morten, og du ejer ingen selv til at begynde med. Det gør alle mulige andre mennesker, så de bruger hele livet på at oparbejde og købe sig selv og rettigheden til at bestemme over sig selv. Det synes han selvfølgelig ikke er helt okay, for han kommer fra en anden tidsalder, hvor det ikke var sådan, så det kæmper han imod selvfølgelig. Så. Ja, okay. Det lyder som en anderledes, måske interessant setting. Så er der kommet endnu en Pathfinder Tales, Forge of Ashes, og hvis man godt kan lide rollespillet, så kunne tænke sig noget mere, så er der jo sådan en mulighed for at læse bøgerne, og virkelig fordybe sig i universet. Pathfinder er et fantastisk univers, så det er 100 kroner. Der er kommet en manga, Carmen, volume 1. Sjovt nok kom volume 2 sidste uge, for det ikke skulle være for logisk. Carmen, ja, der er ikke noget R i, det er der ikke. Nå, okay. Det er en fantasy-historie. Den er sat i det gamle Japan, og handler om alle de her forskellige fængsler, hvor folk ikke har det rigtig godt. Og så er den her mystiske kriger, som dukker op. Han har maske på, så ingen kan se, hvem han er. Og så kæmper han for de uskyldige. Og det er et tema, der er set før. Det er en japansk show, simpelthen. Det er det, ja. Og det er ikke sådan en, hvor der er... Kan så lave meget indvendigt tegnmæssigt svært? Helt vildt meget tekst i. Det virker, som om det er meget typisk japansk stil. Det meste fortalt med billeder, og så bare lige et par enkelte ordvekslinger. For Gen Manga, 105 kroner. Oh, ja. Du kan også japansk, kan jeg høre. Så fortsætter Pathfinder som så vanligt deres alle mulige andre udgivelser. Her er en den nyeste campaign setting, som foregår i The Andorran Settlements. Og det er The Gettysburg Tales, kan jeg se. Det er det bagpå, skal vi vente om, så andre folk også kan være med, ja. Wow. Hvis du er Andorran, og det ligger jo et eller andet sted lige imellem Taldor og Cheliax, så kan du her få alt at vide om der, hvor du kommer fra, og hvordan verden er bygget op, og de vigtigste byer osv. Og den kan jeg åbenbart med i den, kan jeg forstå på det. Det er, hvem ved, måske sikkert som never perish from zombie eller vampyr eller et eller andet. 165 kroner for den nyeste campaign. Den bedste politiske tale nogensinde. Ja. Og nu vil du citere den, eller du den vil bare komme med den. Den kun 2 minutter og 35 sekunder. Nu udgiver Paizo jo aldrig bare én ting, hvad? De udgiver altid 47 ting på én gang, ikke? Og her er det nye Pathfinder Adventure Card Game Base Set Wraith of the Righteous. Jesus. Som jo er den tredje i rækken af base sets til deres Pathfinder Adventure Card Game. Og ligesom de andre, koster det 480. Og man kan se her, det er jo kortspil. Og det er et kortspil, som dabler i rollespil, om man så må sige. Dabler i rollespil? Ja. Dribler eller dabler? Dabler skulle det have været, ja. Det er et rollespil. Du kan få XP, du kan stige i level osv. osv. Og det er de to forrige har været ret populære. Okay. Samtidig kommer der selvfølgelig... Jamen det er det. Samtidig kommer deres character add-on, så man med det samme kan komme videre, og den koster 165. En add-on? Ja, de laver sådan en med specielle characters og ting og sager, og som udvider det. Og så er det jo sådan, at alle de her, de er jo baseret på deres adventure path, som er i 6 dele. Så det vil sige, at man får første del, når man køber den her. Og så kommer de andre i sådan nogle små pakker her, som udvider det. Så kommer der del 2, 3, 4, Jesus. Til 6. Og nu har jeg spillet, jeg har ikke spillet nogen af de her adventure card games, fordi de to, der har været udvidet til, er de to campaigns, jeg spiller i rollespillet, og det vil jo afsløre ting. Men hvad jeg har hørt folk fortælle fra de to forrige, så følger det faktisk rollespillet ret godt. Så. Og det er jo, ja, de er jo fantastiske rollespil, så. Og nu også kortspil. Så en længe ventet kuglebog. Dresden Files nummer 3. Jim Butcher's univers med Harry Dresden. Og Evil Hat Productions udgiver det, og er, ja, det er rigtig, rigtig længe ventet, og meget, meget populært. De to første har solgt rigtig, rigtig godt, så vi... Det er også rigtig god verden. Jamen, det er en rigtig god verden. 400 kroner koster den, og det gælder selvfølgelig, ligesom det gør for de to forrige, og for alle de ting, I vil have udgiver, når man køber den hernede, får man tilbudt samtidig at få pdf'en med gratis. Så. Plus, at man kan læse alle de 20 bøger. Det kan man også. Men hold jer for TV-serien, det er noget crap. Ikke gratis, dog.
Tegneserien er vist heller ikke så populær. Nej, det er jo, men tv-serien kom kun én sæson, det skal bare glemme. Det skal man bare glemme, okay. Ja. Jamen, så er der vel bare tilbage at sige, at nu er der ikke særlig lang tid til comics. Den 6. og 7. juni er der comics oppe i Øksnehallen. Lige efter grundlovsdag. Lige efter grundlovsdag. Så der er altid nogen, der har en lang weekend, kunne jeg forestille mig. Det kunne være. Og det kan være, at man skal bruge den på at varme op til at komme op til comics. Og i hvert fald så er vi deroppe, og det er jo en hel masse andre også. Vi regner med at se masser af vores kunder og så videre. Men håber at se jer til comics, og ellers må I bare have en fortsat god dag.